klar over, at de har, ikke, altså, de har lavet noget, som de ikke har hjælp til. Til hovedbestyrelsens ændringsforslag til vores. Det er ikke udleveret endnu. Det er nemlig lige blevet færdigt. Jeg har det her på et USB-stik, og jeg ved ikke, om jeg skal give det til nogen. Jeg har det også her på papir, så jeg kan give det til jer. Men jeg vil gerne motivere vores forslag, og egentlig dem begge. Kære medlemmer, her får I lige et øjebliksbillede fra kongressen, hvor vi lige er færdige med at spise frokost. Det er lørdag den 15. november, og vi har haft en meget spændende formiddag med mange resolutioner, flere resolutioner, udtalelser osv. Det mest spændende her i formiddag, det må jeg også sige, har været den debat, der har været om hovedbestyrelsens forslag til principprogram. Vi havde selv et ændringsforslag, som gav anledning til rigtig meget debat. Enden på hele debatten blev heldigvis, at mange af de tanker og intentioner, som vi havde i vores forslag, er kommet med i det forslag, som kongressen nu har godkendt og vedtaget, og det er vi rigtig glade for. Så det her, det er første skridt på vejen mod mere åbenhed og demokrati i Uddannelsesforbundet. Det er vi rigtig glade for, og vi ser frem til det fremtidige arbejde. Så herfra skal der lyde et rigtig stort, glædeligt lørdag, og så ses vi derude.